der hvor jeg er nu, siger du, at musklerne baserer okay. Hvad hedder det? Du er blød som smør, vidunderligt. Ja, men og du tabte i sten, saks, papir. Hvorfor alle mine fingre med? Ja, jeg tror jeg så. Har mine fingre med? Så er de en film op på, hvad hedder det, ser man, det ser ud. Ja. Så er det ned igen. Altså ligesom Lance Armstrong, han vinder en masse Tour de France, og så er han lige væk og kommer tilbage og taber, og det er faktisk beviset for, at han aldrig blev noget forkert. Ja. Okay.